5000 år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gjelding og Hammershus, kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem 1000 år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender jo direkte her inde fra Nationalmuseet, og i dag er vi kommet til en blomstrende tidsalder, nemlig renæssancen. Ja, faktisk så handlede det jo også lidt om renæssancen sidste gang, for der fortalte jeg om reformationen, som var starten af renæssancen. Men hvad betyder renæssance? Det betyder genfødsel, for i renæssancen der begyndte man at interessere sig for alt mulig kunst. Både musik og skulpturer og malerier og alt muligt andet. Man interesserede sig også for gammel kunst, og så interesserede man sig for, hvad der skete ude i verden. I middelalderen havde munkene hjulpet de syge og de fattige, og de havde også undervist børn. Nu, hvor klostrene var væk, kom der én rigtig latinskole. Her kunne børnene få undervisning, også nogle af de fattige. De dygtigste lærte latin, og det var vigtigt, hvis de skulle kunne være præster, når de blev store. Børn er Guds velsignelse, havde Luther sagt. Latinskolen den lå tit i en gade, der hed Skolegade. Det er derfor, der tit er en gade i byerne, i dag også, der hedder Skolegade. Men det var nu ikke altid, at det var en særlig bygning. Nogle gange så var det simpelthen bare der, hvor læreren boede. De rige børn, ja, de havde privat undervisning. Så kom læreren hjem til dem, og så fik de undervisning inde i en særlig skolestue. Så skulle de kunne ting udenad. Måske skulle de kunne sige, vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen, og de skulle kunne alle mulige salmevers. Og hvis ikke de kunne det, så fik de nogle gange nogle små slag af et lille ris af birkekviste. Det har nok ikke været så sjovt. Kong Christian den 3. var stadig konge. Han og hans dronning Dorothea fik en lille dreng. Han hed Frederik. Frederik kom også i skole, og han prøvede også at lære at stave. Men han var ikke ret god til det. Han prøvede, om han kunne stave til Danmark. Og han sagde, hvordan er det nu? Hvordan? Og så sagde læreren, du skal kunne stave til Danmark. Og han prøvede det bedste, han overhovedet kunne, men han kunne simpelthen ikke stave til det. Og så sagde hans far, sig mig, er du dum eller hvad? Hvis ikke du kan stave, så kan du da ikke blive konge. Og han gjorde alt, hvad han kunne, men han kunne faktisk ikke stave, for han var ordblind. Dengang vidste man ikke, hvad det ville sige at være ordblind. Man tænkte, hvis man ikke kan stave, så må man være dum. Nytårsaften døde Christian den 3. Nu skulle Frederik den 2. være konge. Hvordan skulle han klare det? Jo, han fik hjælp af rigsrådet. Og det var ikke nogen, der spiste ris. Nej, det var nogle fine herrer. Hans mor sagde til ham, skal du ikke snart giftes? Men han havde øje på en sød, forældreløs pige, der hed Anne. Hende ville han gerne giftes med. Det går ikke, sagde hans mor. Det skal være en pige fra en fin familie. En rigtig fin familie. Sådan en familie, hvor de går i sådan noget tøj som det her. Det kunne slet ikke nytte noget, at kongen blev gift med en pige, der ikke kom fra en rigtig, rigtig fin familie. Men Frederik, han var jo forelsket i Anne, og derfor så sagde han, nej, jeg vil kun giftes med Anne, og hvis ikke jeg kan blive det, ja, så vil jeg slet ikke giftes. I stedet for gik han i krig. Han gik ud i den store nordiske syvårskrig. Og som sædvanligt kom der ikke ret meget ud af det der med at gå i krig. Det eneste, der skete, det var, at der var en masse soldater, der døde. Øv! Nu ville han ikke bruge flere penge på krig. Nu ville han hellere bruge penge på at bygge landet op. Heroppe ved Helsingør, der ombyggede han den gamle middelalderborg, den der i dag hedder Kronborg. Så byggede han også det gamle Frederiksborg Slot i Hillerød, og så elskede han musik. Der kom nemlig et nyt sted, som hed Dyrehavsbakken. Der var der musik og gøjl og marked og underholdning og sjov.
Jeg ved ikke, om det var derude, men jeg ved, at han fik øje på sin kusine Sofie. Hende kunne han da egentlig godt tænke sig at blive gift med, og hun var datter af en hertug, så det synes folk også var i orden. Men han var en ordentlig fyr, så han spurgte Anne, om det var okay, han giftede sig med Sofie. Ja, det er okay, sagde Anne, for hun synes ærligt talt ikke, det var særlig sjovt at skulle gifte sig med en konge, hvis hele folket var imod. Han skrev kærlighedsbreve til Sofie med stavefejl, men han var en god konge, for selvom han var ordblind, så kunne han se lyset i andre mennesker. For eksempel kunne han se lyset hos en, der hed Tycho Brahe. Tycho Brahe var så mega klog, at han har gået på universitetet, siden han var 12 år. Han var en lysende stjerne. Allerede da Tycho Brahe var ung, havde han set en solformørkelse. Dengang troede man, at stjernerne var skabt af Gud og aldrig nogensinde flyttede sig. Men Tycho Brahe fandt ud af, at de var levende og bevægede sig. Han fandt også en særlig lysende stjerne, som hed Stella Nova. Ham Tycho Brahe, han skal have et godt sted at arbejde, sagde Frederik den anden. Han skal have en ø! Og så kiggede han sig omkring for at finde en god ø til Tycho Brahe. Og han fik øje på denne her ø, Ven i Øresund. Der skal Tycho Brahe kunne sidde og arbejde. Og vi har sendt vores reporter afsted på en tur mod Ven for at følge i Tycho Brahes fodspor. Og reporter, er du med os fra Landskrona? Jeg er taget til Landskrona her i Sverige, for ikke så langt herfra, ude i en lille by, der hed Knudstorp, der blev Tycho Brahe født. Han hed egentlig Tyge, men på latin der var det Tycho, og det synes han lød lidt mere sejt. Dengang der var den her del af Sverige, som også hedder Skåne, det var en del af Danmark, og dengang der var man meget interesseret i nye opdagelser, og Tycho Brahe, han var stjerneforsker. Noget så sejt var han. I 1576 der flyttede han herud på en lille ø, som hedder Ven. Ja, vi sejler altså rundt på Øresund, lige mellem to lande. Sverige herovre på den ene side, som vi lige har sejlet fra. Og så lige herovre på den anden side, Danmark. Men dengang, der var det et stort land, der var det hele Danmark. Og ude her midt i Øresund, ja, der ligger øen Ven, som vi er på vej ud til. Den ligger lige her, og i dag bor der omkring 350 mennesker på Ven. Men det gjorde der slet ikke dengang i 1576, da fik Tycho Brahe simpelthen øen foræret af kongen, kong Frederik den anden, fordi han skulle sidde der og koncentrere sig om at kigge på stjerner. Ja, se nu. Sådan så Uranienborg ud. Det var her Tycho Brahe boede og havde plads til masser af gæster, og det var også herfra, han gjorde nogle af sine observationer. Det findes ikke mere, men det lå lige præcis herinde bag disse her hække. Men vi er kommet i besiddelse af ganske sjældne optagelser med Tycho Brahe, da han gjorde nogle af sine mest berømte iagttagelser. Hvor var det skønt, at mit observatorium endelig blev færdigt, og sådan der her på min fødselsdag. Herligt, at jeg fik de 400 rigsdaler af kongen. Åh, der er jo en fantastisk stjerne. Jeg tror, det må være Stella Nova. Ja. Og hvis jeg lige prøver at kigge på, hvordan planeterne bevæger sig, så tror jeg, jeg kan måle mig frem til, at den må være omkring 7.500 lysår væk her fra jorden. Ja, 7.500. Det må jeg straks skrive her. 7.000. Jeg ved, om man også kan se en komet. Tycho Brahe fik en årlig løn af kong Frederik den anden på 500 rigsdaler. Han byggede også sit eget bogtrykkeri, så han kunne lave bøger med alle sine opdagelser, og så blev han tilbudt at undervise på Københavns Universitet. Men det sagde han nej tak til. Han ville ikke bruge sin tid på at undervise. Han ville hellere sidde og gøre endnu flere store opdagelser. Far? Jamen, er der Magda? Der er en komet! Hvad siger du? En komet? Lad mig se. Hvorfor sagde du ikke det med det samme? Tycho Brahe fik blandt andet hjælp af sin datter Magda.
Ja, der så vi også en gæst. Goddag. Det er jo min gamle ven, Christoffer Rundmann. Ja, hvor hyggeligt. Gæster kom der også mange af. At x i anden gang kvadratroden af den reciproke værdi, den er jo lige med akserne spændt imellem kloderne gange 24 i 18. Når det så længe, at det kun er primtal, det drejer sig om, og naturligvis ikke noget med værlig og den slags ting. Ja. Efterhånden var Tycho Brahe nemlig blevet så berømt, at folk kom rejsende fra nær og fjern. Undskyld, der er solformørkelse. Så er der solformørkelse. Det kan være forstået, det er jo det der med Mars. Og afstanden til solen, den udgør jo halvdelen af diameteren imellem de reciproke værdier, som er tilsammen i anden. Eller er det i tredje? Jeg kan da knapt huske det. Jeg tror, det er den. Mange vil gerne diskutere deres teorier og udregninger med Tycho Brahe, for han var efterhånden ved at være verdensberømt stjerneforsker. Reciproke værdier og Helles-koefficienten. Den er jo altid høj. Ja, det har de fuldstændig ret i. Men ved I hvad? Jeg har faktisk forudset en Mars-opposition næste år. Har du hørt det? Ja. Hvad er en Mars-opposition? Det skal jeg fortælle dig, min pige. En Mars-opposition, se her. Hvis dette er Jorden, så har vi Solen her på den ene side her, og så har vi Mars lige på den anden side. Det er en Mars-opposition. Ja, og det er jo kun sådan, i det øjeblik, at den reciproke værdi af tværsnittet, det ikke overstiger 45-20 rigsdaler i alle. Alle de vigtigste udregninger blev omhyggeligt skrevet ned og trygt, så andre kunne få glæde af dem. Jeg har den kaffe nu. Det tror jeg, hvis det var. Det er det bedste. Måske har du hørt udtrykket en Tycho Brahes dag. Det betyder en meget, meget uheldig dag. Og det opstod, fordi der engang var en kejser i Prag, som bad Tycho Brahe om at lave en kalender. Han skulle kigge på stjernerne, og ved at kigge på stjernerne skulle han regne ud, hvilke dage, der var de allermest uheldige. Men det var meget, meget svært at lave sådan en kalender. Goddag. Ja, vi kommer for at høre, hvornår det er Tycho Brahes dag, så vi kan undgå at blive gift på en uheldig dag. Jamen nu er det jo sådan, at der findes ikke nogen specielt uheldige dage. Men ikke dem, der er Tycho Brahe. Ja. Jo, men det der med, at der findes Tycho Brahe dage, det er en skrøne, de findes faktisk ikke. Ej, nu synes jeg godt nok lige. Altså, nu er vi jo rejst sådan for Randers TV'en jo for at finde ud af, hvad... Folk var bestemt ikke tilfredse med, at Tycho Brahe ikke kunne forudse de uheldige dage. Nu er du blandt andet fuldstændig udenom. Slap nu helt. Nej, jeg vil ej. Hvis ikke jeg kan få at vide, hvornår det er Tycho Brahes dag, så gider jeg ikke blive gift. Og jeg skal være sikker på, at Tycho Brahes dag, at jeg ikke kan blive gift på en uheldig dag. Det skal jeg være sikker på. Ja, fuldstændig. Ja. Og nu skrider vi. Farvel. Farvel. Vi er skrevet. Ja, farvel, sagde jeg. Nej, vi er skrevet. Ja. I alt opdagede Tycho Brahe 1004 stjerner. Og han forlod Ven her i 1597, men allerede året efter udgav han et katalog med alle stjernerne. Han grundlagde det, man kalder den moderne astronomi. Det betyder den måde, man forstår hele solsystemet og alle planeterne. Og han har også fået et krater på månen opkaldt efter sig. I dag kan man gå ind i Tycho Brahes planetarium i København og se en masse stjerner. Altså ikke popstjerner, vel? Rigtige stjerner. Godt gået, du gamle. På øen Ven sidder Tycho Brahe med sin sekstant og holder øje med, hvad der sker i universet. Se, der er en stjerne, der lyser særlig klar, en stellanova. Han måler op og skriver ned og regner ud, beregner livets store sammenhæng. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe holder øje med, hvor stjernerne står. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe klar at forsvare det, vi andre ikke forstår. Han fik sin ø af den danske konge. Han vidste godt, at Tycho Brahe var et geni, som skulle have arbejdsro.
På sin himmelglobus kunne han se de mange stjerner. Han måler op og skriver ned og regner ud. Beregner livets store sammenhæng. Oranienborg og Stjerneborg, Tyggebra holder øje med, hvor stjernerne står. Oranienborg og Stjerneborg, Tyggebra, han kan svare og forklare det, vi andre ikke forstår. Ja, på den måde, så kan man sige, at selvom Frederik den anden ikke var nogen særlig god konge i forhold til at stave, ja, så var han faktisk en fantastisk konge alligevel, for han kunne se lyset i andre mennesker. Og her på kongetapetet, ja, der kan du se Frederik den anden og den næste konge, Christian den 4. I baggrunden kan du endda se Tycho Brahe. Danmarks næste konge, Christian den 4., besøgte også Oranienborg. Men de to var ikke lige så gode venner, som Frederik den anden og Tycho Brahe havde været. Så tog han til Prag, og der var det, han mødte kejser Rudolf, og det var ham, der spurgte, om ikke han kunne regne det der ud med den uheldige dag. For hvis der var en særlig uheldig dag, så gad kejser Rudolf slet ikke at stå op. Her kan du se den flotte, flotte udsigt, han havde fra sit observatorium i Prag. Men så var det altså, Tycho Brahe var nødt til at sige, ligesom vi også så i filmen, at det der med, at der var Tycho Brahes dage, altså dage, der var særlig uheldige, det er der altså ikke. Man må selv lære at tage ansvar. Men Tycho Brahe huskes som en af Danmarks største stjernekikker nogensinde, og i dag er planetariet i København opkaldt efter ham. Ja, der er endda et krater på månen, der er opkaldt efter ham. Sejt, ikke? Har du nogensinde tænkt på, om stjernerne står stille, eller om de bevæger sig? Og tror du, vi kan lære noget af at kigge på dem? Og hvad med de uheldige dage? Er det tilfældigt, at de er uheldige, eller er der mon en større sammenhæng? Hvad tror du? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende hår.